Du kan med enkle midler tilrettelægge din egen træning. Ved træning af indlæg tegner du 3 ringe på ca. 30 cm diameter på henholdsvis 5, 6 og 7 meters afstand. Målet er nu at øve i, at dit nedslag rammer inden for ringene. Du kan også øve i at spille ind imellem 2 kugler. Det gør du ved at lægge dem med et vist mellemrum foran målkuglen. Du skal nu spille ind imellem de 2 kugler og lægge dig op af målkuglen. Læg en bjælke og en kugle bagved. Her skyder du over bjælken og øver i at ramme kuglen direkte. Læg 3 kugler op og skyd på den bagerste uden at ramme de 2 andre. Læg 3 kugler ved siden af hinanden med ganske lille afstand og skyd den midterste uden at fjerne de andre. Der er mange muligheder for træningsøvelser. Brug din egen fantasi. Held og lykke med din trænergerning.